Hej alle sammen. I den her uge har jeg været i Viby det meste af tiden sammen med en kollega for at lave flytteauktioner nede ved Nordic Reef. Nordic Reef har importeret koraller og saltvandsfisk, og er ved at lukke ned for noget af deres forretning, men også flytte en del af det. Så vi har lavet auktioner over masser og masser af akvarieudstyr. Både til ferskvand og til tropiske akvarier. Blandt andet alle de her proteinskummer og biofilter, I kan se her. UV-anlæg her. Det jeg viser jer nu, det er fra første del af auktionen. Den har auktionsnummer 8240 inde på Kampen Auktioners hjemmeside. Og der har vi lige kunne finde alle de her meget spændende enheder. Prøv at se, de her kæmpe store UV-anlæg der, altså til de seriøse drenge. Heroppe masser af fine små akvarier til opdræt. Vi har hernede 800 liters med tilhørende sump herover. Vi prøver at gå længere nedad her på prækkerne. Se, hvad vi kan finde af spændende ting. Flere filterenheder herinde. Trykfilter derovre. Så kommer vi ned, så har vi simpelthen nogle kæmpe partier hernede med indvendige pumper. Der er gourmet grinders, som er sådan en foderpind til at kan fodre bundfisk med. Jamen, der er så mange fede ting til akvariefolket og til hobbyfolket og til erhverv og det hele her. Der er også til de store akvarier herinde. Men alle de her ting her, dem finder I inde på kampenauktioner.dk. Flytter auktion ved Nordic Reef del 1, og den har auktionsnummer 8240. Skynd jer ind og kig på den her rigtig spændende auktion.